Lørdag den 1. august afholder vi igen sommerfest for børnefamilier, der ikke skal opleve noget i sommerferien. Det bliver en sommerfest, hvor der er mulighed for at ride på kamel og sidde bag på en motorcykel. Der er en DJ, der spiller op hele dagen. Der vil være en masse aktiviteter. Fik jeg sagt, at man kan ride på kamel? Det kan jeg ikke huske. Nu er det i hvert fald sagt. En DJ spiller op, og der vil være nogle aktiviteter i løbet af dagen. Og så sørger vi for, at der er noget helstegt pattegris og noget salatbar, slåsejs og popcorn og alt, hvad den overhovedet kan trække. Og det her, det er altså for børnefamilier, som ikke rigtig skal opleve noget i sommerferien. Er det noget for jer, og noget I godt vil deltage i? Det er gratis, skal jeg lige sige. Så er det lørdag den 1. august, og det er Glostrup. Og måden man tilmelder sig, det er, at man sender en mail til fest@forening.dk. Den mail skal indeholde, hvor mange I er, alder på børnene, samt telefonnummer. Det skal vi bruge. Og så gennemgår vi, og det er ved at være sidste udkald, fordi det er jo som sagt lørdag den 1. august 2026, og vi skal lige nå at handle lidt ind og sådan noget, ikke? Så send en mail, del gerne budskabet, og tag jer selv en rigtig, rigtig dejlig dag.